Smartson, Olga. I dag der skal Olga og flæske til Markus' 8 års fødselsdag. Hvad fanden, vi har sgu få en post. Hold da op, sidste gang vi fik post, det var dengang vi fik at vide, at vi var skyldige i McDonald's med i Svinstrup, de var gået en konkurs. Ved du hvad, det rager mig en høstak. Åbn nu bare det brev for Halla. Ja, så slap det af dit sovsefyldte pattesvin. Ja, der står her. Kære flæske, du er hermed inviteret til Markus' 8 års fødselsdag her søndag. Medbring helst en snaskefri voksenblik, for der bliver serveret mig flødekar. Hvorfor fanden i hele hemorri er flæske kun inviteret? Jeg vil sgu da også gerne have flødekar. Ja, sgu da, fordi sidste gang du var med til en fødselsdag, hvor der var mig flødekar, så var du fandme også lige ved at spise et voksenblæge. Det kan jeg sgu da ikke gøre for. Jeg har kun fået i 27, og vi skulle da have flere. Ja, hallo? Hvad fanden? Nå, der er telefon til dig, Olga. Ja, det er Olga. Ja, der er Olga, din fede pattegris. Vi skulle bare lige hilse og sige, at vi har købt for mange flødekaffe i år, så du må sgu gerne komme alligevel. Jamen, det er der både dejligt, jeg kommer. I dag er der Markus' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikker sig en gave for og dem, som man lægger jeg kan ikke huske teksten. Med dejlig chokolade og flødekaffe til. Tillykke med fødselsdag, Markus. Håber du får en rigtig god dag med rigtig god flødekaffe. Vi ses.